Godmorgen. Så fik GiverQuest endelig 2.000 subscribers. Jeg har ikke rigtig kunne få fat i Surfy i dag af en eller anden mærkelig grund, men jeg har siddet og spillet et single player Minecraft, og det er det, så hvad jeg nåede frem til indtil videre. Og så tænkte jeg lige, da jeg fandt det der mærkelige tænkning der, så ville jeg ikke gå derop, før I var med, så I kunne se det. Og ja, det kan være, at det bliver en 2.000 subs video. Skønt dig, Ben. Der er en overraskelse. Kys, kys, Sophie. Nej, en minecart. Ja, lad os prøve. Tør? Det er Sophie, der er bygget. Det kan være, at det hele springer i luften. Ej, jeg klikker. Ah, det gik ikke særlig godt. Prøv igen. Endda sprang i luften. 10. Ah, det er altså rimelig lang tid siden, Sophie. For helvede da. Hun ved, at hun kan bare ikke det der, altså hun kan bare ikke til. 100. Lidt tættere på, det må jeg sige, men vi er altså ikke op på det helt rigtige nu. Næsten. Men tusind tak for de 200. Nej. 500. Nej, det er 2.000. Nej, 1.000. Nej, du mangler 1.000 mere for helvede, Sophie. Altså, men tusind tak, fordi vi nu er så mange i familien, og vi er præcis vi er over 2.000 giboer nu i familien. Da-da! Fantastisk. Hey. Den slicede lige ind. Vent. Vent. Sophie? Hej, Ben! Se dig! Oh my god. Diamanter og guld og kage! Det var fandme mærkeligt. Hvor har du fået alt det fra? Jamen, jeg har talt, og så skulle der have været 2.000 i alt. Altså, der skulle være 1.000 diamanter, og der skulle være 1.000 guld. Det tror jeg altså ikke, der er. Ej, det blev der altså alligevel ikke helt. Jeg var tæt nok på. Tæt nok på. Det går. Men vi har fået 2.000, Ben. 2.000, siger jeg dig. Vi er 2.000 med i familien nu, og så fik jeg smøre over 2.000 madpakker hver morgen. Da-da! Åbenbart. Åbenbart. Den sure ved at være mor. Men vi har ikke nogen konkurrencer den her gang, fordi vi har jo lige holdt konkurrence. Det er lidt trist. Det er ikke vores skyld, at fødselsdagen og det her ligger så tæt på hinanden. Det er jeres skyld. Okay. Vi havde ikke planlagt det her. Vi havde tænkt, det var længere tid, end det skete. Det er faktisk lidt vildt at tænke på. Ja. 2.000 med i familien. Da-da. Sophie har faktisk slået noget. Hvad er jeg lavet? Hun har lovet at fortælle historien om GiverQuest. Helt tilbage. Problemet er, at jeg ikke var med dengang, Ben. Så det må blive dit job. Det er ikke fair. Det er bare ikke fair. Sophie. Jamen, du må hellere komme i gang, Ben. Det hele, det starter med... Altså, i sidste spørgsmål, vi jo sagde, at vi ville forklare det her tingling. Og historien bag GiverQuest, det er simpelthen, at mig og Gis møder hinanden på chatsite. Navnet, det behøver vi ikke komme ind på. Men her møder mig og Gis sig hinanden, og vi får nærmest et bruderforhold. Tingling bliver rigtig gode venner, meget gode venner, og taler rigtig meget sammen i lang periode. Og så får jeg Minecraft. De var familien Kakao, Ben, Tore eller sådan noget tister. Altså, har du bare mødt din mic? Fuck nej. Men så blev så rigtig gode venner. Og så besluttede vi os, da jeg er for Minecraft, at lave nogle Minecraft-videoer. Og så tænkte vi bare sådan, fuck det. Nu skal vi fandme ud og lave Minecraft-videoer. Og så begynder vi, og det starter rigtig godt. Og det fortsætter med at gå rigtig godt. Så møder vi Brian. Dengang havde han ikke særlig mange subscribers. Altså ikke til forhold til hvad han har nu. Og ham tager vi så også en del med at få lavet 3 videoer med, tror jeg det er. Måske 2, kan jeg ikke helt huske det. Og så går alt bare op. Alt er bare gået op jeg bare lige siden. Så joiner Emil. Og det er alt det der. Hvad? Emil joiner jo. Og så døde Sophie. Det er faktisk en rimelig komisk historie. Hun døde lige der, okay. Mand. Typisk Sophie. Dit fjols. Og så joiner Christian, og så joiner Sophie til sidst.
Og det er faktisk primært der mig og Gis, som mødte hinanden på et chat-site og besluttede os for at lave videoer sammen. Weird. I know. Og for at være ærlig, så var det også der mig og Bens første støtte ind i hinanden. Det er det faktisk. Der er der, hvor jeg mødte Christian. Men det er flere år siden nu, eller sådan noget. Der er der, hvor jeg mødte Christian. Yes, det er faktisk der, hvor vi sådan begyndte at snakke sammen. Jeg har mødt mange mennesker der. Lidt komisk. Og nu er tiderne ændret sig. Der er sket meget på det her lidt over et år. Der er faktisk sket utrolig meget, synes jeg. Sofie har fået en kæreste. Jeg har ikke fået nogen kæreste. Jeg er bare lovende. Jeg var ham den søde, der bare sidder i et bur. Og bare siger, vil jeg være med at slå mig? Og så, okay. Du kan lige fortælle lidt imens, jeg kommer lige om 2 sekunder, okay? Det synes som, det er mig, der skal sidde og bare snakke i den her video. Tak, Sofie. Ej. Så bare lige hurtigt fikse noget. Men Sofie siger mange gange tillykke til hende selv. Altid. Så skal vi have filmet noget Call of Duty. Det vil du nyde. Ja, når min computer engang kan trække det ordentligt igen. Du har fået den der irriterende blazer. Ja, men jeg kunne ikke engang spille det på den band. Nå, men er vi klar til at afslutte videoen? Allerede, jeg synes altså, vi skal have sådan noget partymusik. Da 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 da. Syng med. Nej. Jo, fuck dig. Sang i fødselsvideoen, så er det din tur. Nej. Vi dropper sang. Ja, men der er ikke så meget andet at sige end... Tak for de 2.000. Jeg ved ikke, om det virkede. Det gjorde det ikke. Ben, film lige kagen. Er den ikke bare smuk? Altså, den har... Jorba på toppen, tror jeg, der er en masse flødeskum nu. Ligger dernede, og... Don't know. Men 2.000... små keyboard. Det så I ikke. Det er bare fantastisk. Totalt okay. Dejligt, og vi er totalt glade for det, og I betyder bare alt. Elsk på jer alle sammen. Vi elsker alle sammen. Hvis man kunne blive gift 2.000 gange, så kører vi det. Du prøver at slå mig ihjel. Det er psycho. Er det sådan? Jeg prøver mig til at tage under det hele, mens du gik og snakkede. Er det sådan, du prøver at slå mig ihjel? Det var faktisk rimelig ondt, det der. Men det er sådan, så skal vi altid runde af. Jeg runder altid stort af. Nej, det gør du ikke, det der. Lad mig komme væk herfra på en eller anden. Nej. Ned! Vi runder stort af! Buff! Du får mig aldrig. Fuck mit liv. Det springer rundt om ørerne. Au. Ha, der er det. Jeg kan lige have rundt stort af. Hvem er misteren? Ham, der altid overlever. Hvem er psykoen hende, der sætter til en ting? Det gør du ikke, det der. Vi har fyrværkeribøn! Jeg kan ikke lide det der fyrværkeri. Jeg kan godt lide det. Ah! Var du flabet? I. Jeg er næsten op. Rap! Au! Og det lander lige for fyrværkeriet. Ikke også? Det kan jo ikke springe. Ha! Hvad siger du? Au! Det gjorde ondt. Au! Respawn. Og der kommer mange flere Minecraft-videoer. Og hvad kommer der mere, Sofie? Der vil også komme noget Amnesia, tror jeg. Hvilke andre serier kører vi? Der vil komme noget mere Minecraft. Det har vi sagt. Dead Island. Ja, også Dead Island. Call of Duty. Ja, hvis jeg kan få det til at køre. En masse andet kommer der, det lover vi. Vi lover det. Så vi lover det. Det vi skal have fjernet fans. Let's Game City Server er sponsoreret af Ultra Hosting. Undskyld, Palle. Palle. Det var Sofies idé. Hvis du ser den her video, vi er nødt til. Nej, hej, du sagde, at vi skulle bruge den. Det var Sofies idé. Det var Sofies idé. Sofies idé.
Palle, jeg er en ærlig person. Sørg for, I lyver. Det ved alle. Tak. Det kan folk skrive under på. Men tak for, tak for din tænkning. Og det betyder meget. Ben Thor. Shabby. Eating some cake. Jo. Jo. Du sejner af, Sofie. Hej, hej, folks.